Velkommen til Vigtigt med Mikkel Rask. Regeringen foreslår flere overvågningskameraer for at sikre kvinders tryghed om natten. Frank Jensen har allerede tilbudt at filme en masse kvinder, også når de sover. Og udenrigsminister Jeppe Kofod foreslår en ordning, hvor han følger folks teenage-døtre hjem fra byen, når den åbner igen. Den nye sæson af DR-programmet Alene i Vildmarken byder på flere nyheder. Deltagerne blev denne gang sendt ud som par, og så blev sæsonen skåret ned til kun 2 afsnit, da samtlige par myrdede hinanden. Zack Snyder er nu på vej med sin 4-timers version af filmen Justice League. Filmen har fået den danske titel... Nej, den danske titel er selvfølgelig... Instruktøren forholder sig nu til kritikken om, at filmen er lang og kedelig, og siger nej, den er super lang og super kedelig. På Instagram kan voksne ikke længere skrive til unge under 18 år. Så hvis nogen under 18 år ser den her video, så er jeg nødt til at få mit budskab ud sådan her. I spiller alt for høj musik.